På billede 1, der har vi så, at for at lave en DNA-sekvensering, som vi vil fokusere på, er altså at finde den præcise rækkefølge på baserne på DNA-strengen. Så først, der kan man se, at der har vi vores DNA, og det opvarmer vi så. Det gør så, at hydrogenbindingerne de bliver opløst. Og derfor har vi så en enkelt streng af DNA. Det er altså en DNA-superering. Så tilsættes der en primer. Og primerne danner basepar med et lille stykke af strengen foran den sekvens, man vil undersøge. Og så det her lille enkeltstrenget DNA med primeren på tilsættes så 4 glas. Og i det første glas, der er dideoxytymin, og i det andet glas er der dideoxyadenin, og i det tredje er der dideoxyguanin, og i det fjerde er der dideoxycytosin. Og når man så skal, og så er der frie nukleotider og DNA-polymerase. Ja, og så i det første glas, der altså vi har jo vores TCGTA DNA, og så i første glas, der har vi puttet deoxytymin i, som gør, at når det modstående DNA skal dannes, så stopper den så ved tymin, da der ikke kan laves mere efter en dideoxytymin er sat sig på. Det vil sige, at enten så bliver det første glas en genkode af T eller TCGT, der også måske kan være tymin i klasser i formen. I glas 2 er det så samme princip. Der kan vi så enten få TCGTA eller TCGTAA. Og i glas 3 er der tilsat dideoxyguanin, og der får vi TCG. Og i glas 4 er der deoxycytosin, derfor får vi TC. Derefter udføres en elektroforese for at bestemme rækkefølgen, hvor vi tager den mindste til største DNA-streng for at finde frem til rækkefølgen af baseparerne. Den mindste var i glas 1, hvor vi fik et T, og så den næste, det var TC i glas 4, i glas, og så nummer 3, det er TCG, som var i glas 3, nummer 4 er TCGT, som var også i glas 1, og 5 fik vi TCGTA, som var i glas 2, og således i glas 2 var der nummer 6 TCGTAA. Herfra fik vi så DNA'et TCGTAA, hvilket også var det DNA, vi havde puttet i. Man kan så se, hvor lange stykkerne er, og putter dem i rækkefølgen. Herfra tager man et bogstav for hver strengene, og så finder man rækkefølgen på baseparerne, og det er det, vi har gjort. Derfor stemmer vores undersøgelse overens med vores resultat.